Hej, og velkommen til Den Hvide Væg. Den Hvide Væg vil gerne spørge Mette Midtgaard om nogle spørgsmål. Er Mette Midtgaard klar? Du skal lige stille dig om, siger muren til Mette Midtgaard. Godt. Mette, hun er klar. Hun er så klar. Okay, Den Hvide Væg spørger Mette. Den Hvide Væg? Hej. Hej, Mette. Hej. Hvordan, eller hvad hedder din kæreste? Han hedder Lasse. Og hvordan er han? Han er dejlig. Hvorfor er han dejlig? Fordi han er fantastisk. Hvorfor er han fantastisk? Den er så stor. Er det dejligt at få den op? Ja. Og så er vi i numsen. Jamen, hvordan faldt du for ham? Hvordan faldt du for ham? Du kan ikke selv gå for det. Hvordan faldt du for ham? Det ved jeg ikke. Okay. Ja, og hvor tit er I sammen? Hver dag. Hver dag? Er du sikker på det? Ja, hele skolen. Nå. De dage, jeg ikke er syg, og du ikke er syg. Hvad er dit yndlingsfag i skolen? Idræt. Idræt? Hvorfor er det sjovt? Hvorfor er idræt sjovt? Fordi hvad? Jeg er sved i fødderne i idrætshallen. Er det dejligt? Ja. Det er godt. Men det var alt, hvad den hvide væg havde til Mette. Kan du have det godt med det? Ja. Godmorgen.